Jeppe, 7-0 i Horsens. Du har selvfølgelig ikke så meget med det offensive at gøre, men hvordan var det at stå nede i mål? Det var en blandet oplevelse, vil jeg sige. I første halvleg, det første kvarter, synes jeg, at det faktisk, at de har et lille overtag på en måde, selvom vi egentlig har bolden mest. De får en fin omstilling. Og efter vi så får scoret til 1-0 og både 2-0 i første halvleg, så kører vi en stille og rolig hjem der. Og så vil jeg sige, i anden halvleg kommer de faktisk rimelig godt ud i de første 5-10 minutter, indtil vi får scoret til 3-0, som så knækker dem fuldstændig, og så går det rimelig hurtigt derfra. Så 7-0, det lyder voldsomt, men vi var også bedre end dem. Så. Men måske ikke 7 mål, det ved jeg ikke, om det var. Din egen præstation, hvordan ser du for den i dag? Du har selvfølgelig ikke så meget at lave i den sidste del af kampen, men i starten er der lidt for dig. Jeg synes, det er stabil præstation, og jeg gør det, der er vigtigt, og ikke gør det sværere end det er. Så jeg er fuldt ud tilfreds med min præstation i dag. Ja, det var så 90 minutter og 90 minutter sidste gang i pokalen. Hvor mange minutter skal Jeppe Højberg have i pokalen i år? Jeg håber da, at jeg kan få lov til at spille næste gang også, men det må træneren jo vurdere. Men jeg føler ikke godt mit til at vise, at jeg er klar til at kunne spille de kampe, så det håber jeg. Til sidst råber fansene Jeppe Højberg frem. Følte du dig fristet der? Ej, jeg må indrømme, at der er Jørgens faktisk 7-0. Jeg har altid drømt om at score et mål. Det er nok lidt svært at gøre i en kamp, men jeg havde lidt lyst til det, kan man sige. Mange tak. Programmet blev præsenteret af Oddset.